Så nu kommer jeg, Vito. Ja. Der er nogen hjemme. Nå, hvem er hjemme? Det er biografen, for den er åbnet. At biografen åbnet, så kommer jeg lige ind. Har du nogen billet? Hov, ja, jeg har en billet. Den er her. Må jeg godt komme ind og se en film? Ja. Hvad for en film kører der i din biograf? Men den er Olaf. Nej, hvor er det hyggeligt. Men jeg har videobåndene her. Jeg har ikke så mange videobånd. Men jeg skal have sammen. Så der ovenpå, så har jeg også set dem her, og den der, og den der. Godt nok en flot biograf. Har du set Robin Hood? Er den der et? Nej, Robin Hood er der et. Hvad for en er der så? Robin Hood? Det er der et. Nå, hvad har du så set? Peter Pan. Ej, så Peter Pan, det er jo også en af dine yndlings. Åh. Det var godt nok sjovt. Ja.